og lavet anretninger og diske. Nu er de jo i gang med at lave en ret, simpelthen, ud af en lammeborg, de har fået udleveret. Og det skal så præsenteres her senere i dag. Har du nogle favoritter blandt de unge mennesker? Ja, der er efter min mening 2-3 stykker, der skiller sig lidt ud. Men man skal, som forbruger, kigger jeg jo på ikke kun på, hvordan det ser ud, men jeg kigger også på, kan jeg rent faktisk tage det hjem og komme det i ovnen og stege det. Og hvis du prøver at se på nogle af tingene, så er de jo flot lavet og fantasifulde. Men det er jo muligt faktisk at gå hjem og lave det. Men det er pænt at se på. Så det vil sige, at det er ikke praktisk muligt lige at gå hjem og så lave en færdigret ud af det? Ikke alt sammen, men det er rigtig pænt at se på i udstillingen. Supermarkederne, de er jo repræsenteret her, Bilka og Kvickly og Superbrugsen. Men de går jo ind, og så har de montren med fars og flæskesteg og frikadeller og ikke andet. Hvornår tror du, at lærlingene og svendene, de får lov til at lave sådan nogle kreative ting, som de gør her nu? Det synes jeg faktisk også, de gør. Altså, hvis man tager den brugs, jeg selv handler i, der er der en udmærket slagterafdeling. For det første er det vidende folk, der arbejder der, og de laver også forskellige aparte tilbud til os kunder. Og det ved jeg også, at mange af de supermarkeder, der er repræsenteret her, har store kreative slagterafdelinger. Det er jo et fag, som, hvis du tager detailledet, så er det jo et fag, som har det svært. Det er jo ikke let at drive en slagterforretning i dag, eller en bagerforretning på det sags skyld, fordi alt bliver centreret omkring de her supermarkeder. Og det vil sige, at de er nødt til at have en kvalitet af den her art hos detailslagteren, for simpelthen at kunne overleve. Så den kredsende forbruger kan gå ind og så sige, jeg handler i Bilka, fordi de har en god slagterafdeling. Ja, og jeg vil sige også, at en af de ting, der er rigtig godt ved, at du enten vælger et supermarked med egen slagterafdeling, eller vælger en detailslagter, det er, hvis du eksempelvis vil have sådan noget som hakket flæskekød eller hakket oksekød, jamen, så kan du rent faktisk se, hvad det er, der bliver hakket af. Og sandheden er, at du og jeg ved jo ikke, når vi går ned i et hvilket som helst supermarked og køber en vare, der ligger i køledisken, så ved vi jo egentlig ikke rigtigt, hvor længe den har ligget der. Britt, nu har I 2 benhårde dommere været rundt og kigge til de 10 unge mennesker. Ja. Hvordan har niveauet været? Jamen, niveauet er jo holdt højt. Vi skal jo tænke på, at det er elever, vi har med at gøre, som ikke engang er færdiguddannet endnu. De har virkelig lagt et engagement og en entusiasme i det. De er forberedt hjemmefra, og de bruger alle de kreative evner, de har. Hvor mange er blevet nummer 1, og hvor mange er blevet nummer 2 og nummer 3? Ja, men du spørger alt for tidligt, for vi er jo ikke færdige endnu. Spændingen, det var lidt med vi udløser spændingen. Men det er sådan et jævnt godt niveau, og det bliver knivskarpt lige til sidst. Det bliver de små detaljer, der gør, der nok vil være det, der gør sig udslagsgivende, når man bliver 1, 2 eller 3. Det var da dejligt at høre. Ja, men det er godt med en god bredde, og det tegner godt for fremtiden. Har du været rundt og kigge på deres lune retter? Ja, nu går vi jo løbe rundt og studerer lidt, fordi den der lammeborg, den er jo ikke lige, det er ikke lige sådan en, der springer i øjnene til de unge mennesker jo. Så den bliver lidt spændende at bedømme, fordi det er jo ikke det, de spiser mest, hvis de skal tage noget ned fra hylderne og forberede og tilberede til sig selv. Så den bliver lidt spændende, fordi 1,5 time, det er jo sådan cirka, det er en hel lammeborg skal stege, når man tager benet ud. Så det er jo lidt spændende, om de så har måske set andre muligheder, end at stege den helt. Hvor meget kan den trække ned fra en førsteplads på udskæringen, og så på den varme ret? Jamen, det er jo sådan, at det, de har været igennem i første disciplin, det vægter 60%. Ja. Og det er jo egentlig det, det bliver jo højt vægtet, kan man sige, og den anden 40%. Så den kan jo godt vippe til sidst. Britt, hvad er dine forudsætninger for at gå og bedømme sådan nogle dygtige unge mennesker? Ja, min forudsætning er jo, at jeg har været slagter i hele mit liv. Så er jeg skuemester. Så har jeg drevet forretning i 30 år. Hvorhenne? I Fåborg. Ja. Og så har jeg selv uddannet omkring 30-35 elever. Så hvad det angår, der tror jeg, at ballasten, den skulle være til stede. Og I har begge dommerne har uddannet utrolig mange lærlinge. Hvad har det I stillet af krav til lærlingene, for at de kunne blive dygtige og gode? Jamen, vi stiller jo de krav, at de er punktlige, og de er ordentlige, og de har interesse. Interesse, engagement og lyst. Så skal resten nok komme. Det er altså fundamentet i, og grundsubstansen i at få et dygtigt unge menneske i sin butik, det er, at de viser interesse. For hvis de viser interesse, og de har lyst til at hive tingene ned af hylderne, så er der noget fremdrift i dem. Så er der gode muligheder. Og det er jo en branche i en kolossal udvikling, så hvis du virkelig vil det, så har du så mange muligheder.
For 1,5 time siden fik den første halvdel af vores finalister her udleveret et stykke lammeborg, og de skulle så lave en forhåbentlig velsmagende ret. Med garniturer og sauce. Det er nemlig sådan. Ja. Og nu er vores dommer placeret her ved bordet. Inden vi kommer til det her, må jeg så lige generelt spørge, I har været rundt og set på alle diskene og hvad de unge mennesker har lavet. Er det godt arbejde i år? Det er rigtig, rigtig spændende og rigtig, rigtig godt. Og det der er i år, det er, at der er en mere lige linje i år. Alle har virkelig gjort en forskel på den positive måde. Jeg har været med til det her 3-4 år i træk, tror jeg. Og min fornemmelse er, at det her er noget af det bedste, jeg har set. Er det også din? Det må nok. Ja, det er det. På hvilken måde kan man se, at de har udviklet sig, eleverne, på de sidste par år? I har jo været dommer nogle gange efterhånden. Jamen, det kan man jo se ved, at de tænker meget i helheden i at få alle kødstykkerne brugt og få noget økonomi i det. Og få det kreative frem og også tænke på, om den forbruger, der står ude på den anden side af disken, har lyst til at købe det. Det er vigtigt. Men så er spørgsmålet, om vi skal gå til varerne. Jeg håber, I ikke lige har spist for meget frokost som den ene ting, og så håber jeg godt, I kan lide lam. Og vi tager en meget, meget hurtig gennemgang her. Det, der sker.